siden og varierer med det der halve sekund. Frem og tilbage. Omgang på omgang. Med 1,4 sekunder altså nu til Jordan Taylor. 22 minutter og 50 sekunder tilbage at arbejde med. Her har vi lige fået skiftet på 6. cykelpladsen i GTM. Aston Martin raceren her. Godt hop. Han er overhættet. Proton, Dempsey, Porsche. Og det er mærke til, hvor meget møg, der efterhånden ligger på banen. Det er ikke bare noget trækkeri at se på. Der har vi netop manden, som lige er blevet overhandlet, eller ved Porsche lige er blevet overhandlet. Patrick Dempsey. Og her har vi Hans Pihl. Og lidt fingers crossed, det skal lige være klaret. Ja, Obama holder fingrene krydset, og jeg kan godt forstå det. Det har altså været et race, hvor man har behov for alt, hvad der overhovedet kunne få af hjælp og skub i den rigtige retning. Altså, Jordan Taylor, han er på bolden i øjeblikket derude. 1,78 sekunder har han øde til nu.